Ja, så er Michael jo lagt på igen. Så må vi håbe, det går lidt bedre den her gang, end det gjorde sidst. Den han mener selv, at han kan bedre styre den her. Den er vist lige 50 gram lettere end den anden. Eller også så er det kilo. Den gemmer fin, ja. Ja. Den var ikke helt træt endnu. Så han må jo så bare kæmpe lidt videre. Ja. Det er også en fin laks. Det er helt sikkert. Okay. Så nu er han ved at være der. Det var godt, Michael. Sådan. Tillykke med det. Tak. Super. Den er ikke nær så stor, men den. Men den er der. Ja, nu har vi den der.